Okay, så er det tid til at lave en databehandling til forsøget, hvor vi skal bestemme den specifikke varmekapacitet for et messinglad. Og for at kunne gøre det, så har vi så målt nogle forskellige dataer. Så vi har blandt andet, vi har massen for det lod, vi måler den specifikke varmekapacitet for. Så har vi massen for den kop, som vi bruger i forsøget, og det her det er så uden vand. Og så har vi massen for den kop med vandet igen, og så har vi så udregnet ved at trække massen fra koppen med vand, eller at trække massen fra koppen uden vand fra koppen med vand for at udregne massen af selve vandet. Og så har vi defineret starttemperaturen af vandet, og den har vi så målt lige inden at vi nedsænket loddet i vandet. Og den er så 20,1 grader. Og så har vi starttemperaturen for loddet, som så er 100 grader. Og så den temperatur, de endte med at være på, da temperaturen havde stabiliseret sig, efter da loddet var blevet sænket ned i vandet. Og så har vi også den specifikke varmekapacitet for vand, og så også den specifikke varmekapacitet, som vi har læst i en databog for messing. Og det første vi gør, det er at måle den energi, der er afgivet. Og det gør vi så ved at sige massen for loddet ganget med den specifikke varmekapacitet for loddet. Den kender vi så ikke endnu, så den lader vi bare være blank. Og så ganget med temperaturforskellen mellem starttemperaturen for loddet og så T-fælles. Som vi kan så se, så burde den spytte et tal ud, der hedder joule, eller har enheden joule, men det gør den så ikke, fordi vi ikke kender den specifikke varmekapacitet for loddet, og så derfor så går enhederne ikke op. Og så nu så finder vi så E modtaget. Det er så den energi, som vandet har modtaget fra loddet, som så også loddet har afgivet. Og det er rimelig meget det samme. Der tager vi bare massen for vandet og ganger det med den specifikke varmekapacitet for vandet. Og så ganget med temperaturforskellen. Og det er så T start vand minus T fælles. Og der får vi så et tal i joule, fordi her kender vi godt den specifikke varmekapacitet for vandet. Og så for så til sidst at udregne den specifikke varmekapacitet, så skal vi så antage, at vi har udført det her forsøg i et lukket system. Så derfor så vil der være afgivet lige så meget energi, som der vil være modtaget. Det her det kan vi så skrive op som minus E afgivet. Nu kan jeg ikke stave. Og det her det er så i minus, da der er blevet fjernet noget energi fra loddet, som så er gået over i vandet. Og så er det lige med E modtaget. Modtaget. Nej, det har jeg ikke skrevet så godt. Og så skal vi løse det her for C-lod. Og så har vi så fået en specifik varmekapacitet, der ligger på 487,4 joule per sekund. Okay, det er helt forkert det der. Nej, vent.
sorry. Der havde jeg lige en mindre hjerneblødning, så der så jeg forkert, så vi kan se, at den har spyttet samme enhed ud, som den har heroppe med C, eller den specifikke varmekapacitet for vand, og så den specifikke varmekapacitet, som vi har fundet i bogen. Som vi så kan se, så er den overhovedet ikke det samme, den her specifikke varmekapacitet, som vi så har udregnet via et praktisk forsøg, som vi så har set teoretisk i bogen. Derfor så udregner vi så en afvigelse. Vi skal lige huske, at vi skal definere den her specifik varmekapacitet, som vi har fundet. Den definerer vi som C vores, fordi det er vores, altså den vi har udregnet. Så kopierer vi bare det her ind. Og så mere den der. Og så vælger vi at sige heroppe, når vi skal udregne afvigelsen, så siger vi C vores minus C lod bogen, som så den teoretiske, og så også over C lod bogen, og så for at gøre det til procent, så ganger vi nu det hele med 100. Og der får vi så næsten 25%, hvilket er en enorm afvigelse. Men jeg kommer ind på i min rapport om, hvorfor at vi nok har fået den her store afvigelse. Så er det faktisk det, der er til databehandlingen. Held og lykke.